Max, Mathias, Camilla og Mathias og Max, Stella, Ander, Stefan. Stolen fra Marslev skole på Nordøstfyn er havnet i det sydlige Senegal, omtrent 8.000 kilometer væk. Manden, som har skaffet den derned, er selv med. Han er født i Senegal, men har ikke boet der, siden han var en stor knægt. Dengang var de unge mennesker meget pligtopfyldende i modsætning til nutidens unge. Dengang vi var knægt, der var det hele altid ryddet. Men nu de samler så trækker te og snakker om tøser, altså, det er helt utroligt. Han har boet i Europa i mere end 30 år, så selvom han ligner en senegaleser udenpå, er han blevet godt hvid indeni, mener folkene i landsbyen. Her altså, slår man for børnene til at forstå nogle ting. Hvor så jeg mener, at man skal komme på børnehøjder og snakke med børnene, og det griner de af. Man skal ikke vaske hænderne i samme beholder af frygt for, at man smitter hinanden. Det griner de af. Sidi er hjemme for første gang i 16 år. På grund af navnefællesskab med en afdød rebel her i det sydlige Senegal, Casamance, har han ikke set sin familie i de mange år. Jeg har måttet holde mig langt væk. Jeg har forsøgt at gøre det en gang, det var så i 1990, hvor jeg blev holdt tilbage her en time, bare fordi jeg havde et navn, som jeg har delt med en rebel. Og så passer man på, når man har en familie. Derfor jeg har holdt mig så langt væk. Heldigvis, altså, kan man så sige, man siger ikke, at heldigvis han er død, men altså, ens død er en andens frihed. Så jeg er en fri mand, derfor altså, kan jeg rejse her. I Danmark har de fleste penge, men ingen tid. I Afrika har de ingen penge, men masser af tid. Derfor kan en traditionel hilsen tage mange minutter, hvor hele ens stamtræ bliver rullet op. På de 16 år er den gamle landsby vokset til mere end det dobbelte, og Sidi måtte bruge flere dage og komme rundt og hilse på alle. Men det var ikke entydigt godt, det han så på sin vej rundt. Folk, som på den ene eller anden måde har opgivet. De fleste tror ikke på, at tingene kan lykkes for dem. Et af Senegals mange problemer er en voldsom afhængighed af fortiden. Landsbyens medicin foretrækkes stadig frem for lægen på hospitalet. Hans krop bliver stiv, musklerne bliver stiv, og det er tegn på, at man har dårligt blod i kroppen. Og det dårlige blod skal ud. Han tager et barberblad og snitter i huden, og så med den der horn, der suger han laver sugekop, og så suger han det dårlige blod ud. Tråden flytter bjerg. Så længe patienten føler, at det her det har hjulpet, fordi det har noget med psyken at gøre, så længe vil jeg synes, at det er også okay. Men altså, det ser voldsomt ud, og det ser lidt meget gammeldags ud. Sidi er ikke kun hjemme i Senegal for at besøge sin familie. Han har fyldt en container med skolemøbler, computere og sygehusudstyr til landsbyen. Sengene kommer fra det nu nedlagte sygehus i Rudkøbing. Computerudstyret er fra Fyns og Københavns amter, og såmænd også her fra TV2 Fyn. Containeren er den anden, han har samlet til landsbyen, og de nu halvvoksne skolebørn husker tydeligt den første med skolemøbler i 2002. L'école était difficile parce que nous on assoyait en 4 ou 3 par table. Ah bon? Et ça n'arrange pas? Non, ça n'arrange pas. Bon. Parce que tu es gêné, tu ne peux pas écrire bien. L'an 2002, il y avait un conteneur qui était venu. Il y avait des bancs, des sacs, il y avait des cahiers, même des crayons et des bics. Ils nous ont aidés.
parce qu'on n'avait pas beaucoup de bancs en l'an 2000. En l'an 2002, il y avait des bancs. On était à l'aise. On s'asseyait 2 par 2 par table. Oui. Est-ce que c'est ça qui a fait que tu as réussi? Oui. Tu penses? Oui. Je pense que bon, si on n'avait pas amené ce matériel, il serait difficile de réussir. Trop même. En 40-fods container tager ikke lang tid at tømme, når der er hænder nok. Det tog omkring 1,5 time at få alle tingene ud. Derefter skulle det så fordeles rundt til skolen, til det nærliggende sygehus og en stak med brugt computerudstyr, der skal lagres lidt. For landsbyen har nemlig ikke strøm endnu. Det hele er klart, og alle forventer, at strømmen kommer i foråret 2007. Jeg håber, at når strømmen kommer, at det er med til at skubbe landsbyen ind i en anden æra, fra mørket til lyset. Det er jo en omvæltning. Det skal til at lære og forvalte den strøm, som koster penge. Det skal lære igen at forstå, hvad strøm er for noget. Hvad er det, man skal bruge det til? Sidi Barji samler ind til sin landsby via den lille frivillige organisation Karambenor, som betyder hjælp til selvhjælp. Transporten af containeren er støttet af Mellemfolkeligt Samvirke, men selvom der er tale om hjælp til et af landets fattigste områder, blev containeren holdt som gidsel i 14 dage i hovedstaden Dakar. Sidi nægter nemlig at smøre embedsværket med lidt kontanter, og så må man vente længe. Jeg hører ikke under den gruppe af mennesker, som skal bestikke nogen for at lave det stykke arbejde, som de er ansat til. Man forventer, at jeg giver nogle penge, for at de kan skrive under på det, for at det kan rykke. Det er rystende. Jo, på den konto er der lang vej. Nok om transporten, for Sidi Barji havde mange andre gøremål under det næsten 2 måneder lange besøg i den fædrende gård. Efter mere end 20 år i Danmark har han fået et andet syn på mange ting, og det undlader han ikke at gøre opmærksom på. For eksempel i forhold til flerkoneri. Der er sådan en indbildning, religiøs indbildning, hvor man siger, at som muslim er det tilladt at gifte sig med mere end en kone. Men altså, det er jo virkelig et paradoks, fordi det, der sker her, det er, at man gifter sig med 1 eller 2, 3 koner, og så har man et kæmpe bøvl, man har masser af børn, man har ikke hånd i hanken om noget som helst. Indbyggerne i landsbyen har ingen indkomst. De lever af de få afgrøder, de har, blandt andet ris, frugt og jordnødder. Men det er ikke altid lige godt landmandskab, der udvises. Før i tiden var det sådan, at når man høstede det her, man satte sig ikke ned og plukkede dem med håndkraft. Der lærer man en kæmpe dyn af dem her, og så omhandler man det, til det bliver tørt. Og så slår man jordnødder fra grenen. Men tiderne har skiftet. De har fundet andre nyt sorter af jordnødder. Hvis de lader dem stå, hvis de lader dem være i en bunk, så højner de. Så det synes jeg er en dårlig idé, fordi det er dobbelt arbejde, det de laver. De mange børn i gården har et meget klart hierarki og styrer stort set tingene selv. De arbejder alle med på at få gården til at fungere, både før og efter skole. Je puise de l'eau pour ma mère. Aussi, des fois, je vais au marché à Bignona. T'arrives des fois de chercher du bois? Du bois, non, c'est du charbon. Turen er slut for denne gang, og Sidi drager hjem mod Odense. Men besøget har overbevist ham om, at han skal knokle videre for landsbyen. Vi har jo en kultur, som bygger på afhængigheden af hinanden. Jo fattigere man er, jo mere sammenhold har man. Der er en sjæle. Jeg kan se, at der er nogle ting,
man kan udvikle. De børn, der er her, kan jeg mærke viljen til at lære, viljen til at blive til et eller andet, viljen til at bestå familien. Og det vil jeg til alle enhver tid være klar til at bakke op.